Jeg har engang været YouTube-kendis. Har du det? Nej, det var Paradise Hotel. Det bliver introen. Hallo! Jeg skulle lige gabe. Hej og velkommen til min kanal. Velkommen tilbage. Velkommen. Hold kæft, jeg. Skal jeg vide, hvordan jeg skal starte den? Hjælp mig. Jeg går lige i kælderen. Hvem er de? Se det? Dygtig. Det var alle, der siger hej og velkommen til den her video. Du skal også sige hej. Hej og velkommen til den her video. Jeg skal nys. Det var ikke engang mig. Det kunne ikke nys. Vi går bare i gang med den her video, for jeg kan ikke finde ud af at starte den. Jeg skal i gang med at meal prep lidt til et par dage. Og det kommer til at bestå af at tilberede en masse kylling og ris og måske noget pasta, sådan så at vi har det i køleskab. Fordi at jeg synes, eller vi synes begge to, at det her med at holde fast i kostplan og træning og sådan noget under lockdown og sådan noget. Jeg ved ikke, om der officielt er lockdown mere, men altså, det har der jo været. At det godt kan være lidt svært. Så for at hjælpe os selv, i hvert fald i forhold til kosten, så vil jeg lave det her mad klar, sådan så at vi ligesom ikke rigtig har nogen undskyldninger for ikke at spise det. Fordi så er det jo ligesom lavet, så skal det spises, ikke? Det vil jeg i hvert fald gå i gang med. Det er jo egentlig ikke så spændende, fordi der skal bare koges nogle ris og koges noget pasta. Det er sådan en kæmpe pose pasta af min mor. Der er sådan en halvandet kilo pasta, så... det vil jeg koge. Ikke det hele, fordi det vil være voldsomt. Den trænger lige til at blive fyldt op, men det kan vi også lige gøre. Og så fjerner vi lige kagen her, ikke? Der er ikke noget så. Der er måske nogen, der har set, at jeg har fået lavet mit hår. Fået det farvet og fået det klippet. Nu har det tid til at prøve noget andet. Og jeg har brug for noget, der var sådan lidt mere sommer. Frisk og sådan lidt lettere at arbejde med i varmen. Så det blev lige lidt kortere. Og jeg er faktisk rigtig glad for det. Jeg er i gang med den her proces til at blive rimelig blond. Så det er en god start, det her. Det er tredje gang, at jeg får det sådan farvet og ja, noget lyser. Men det skal også gøres på en ordentlig måde, sådan, så mit hår holder sig sundt, ikke? Og jeg tror, vi tager og tørrer tre stykker kyllingebryst op. Fordi så har vi til noget tid. Så kan vi gøre, at man kunne noget vand til pastaen. Tilberedt noget mad. Vi har kylling, to bøtter pasta og en bøtter ris herom. Og så er der faktisk et ekstra ris her, men det er til vores aftensmad, så det lader jeg bare stå herude. Så bliver lidt senere, og jeg kan med at lave noget aftensmad. Vi skal have lidt wok. Jeg keder, hvis det larmer lidt. Og jeg er bare lige i gang med at stege noget kylling. Det her. Og så det er stegt i det samme af det der hvidløg og ingefær. Så det her, som jeg har stegt det andet kylling i, og så salt og peber. Og så putter jeg en lille smule soja på. Vi har sådan en lille resteting tilbage fra noget sushi. Så putter jeg en lille smule af det på. Og så putter jeg ellers vokgrøntsagerne ned i, som bare er sådan nogle på frost. Og så har vi noget kokosmælk, der bruger jeg enten en hel af sådan en her.
Eller også så bruger jeg denne her. Og så bruger jeg kun en halv af dem. Men jeg bruger altid den, der hedder light. For ligesom ikke at få for meget fedt ind. Det er det, og så putter jeg bare et par dråber af det her fiskesauce. Jeg er til at fokusere. I. Altså bare sådan, gør lige sådan der to gange. To-tre gange, og så er den der. Og så putter jeg lidt rød kajakase i. Og så skal det egentlig bare stå og hygge sig, indtil det er færdigt. Vi har lige den her. Flokblanding, den er mega god. Den smager sindssygt godt. Og der er ikke for mange sådan store stykker grøntsager i. Det er bare småt og nemt at spise. Så nu er kyllingen ved at være færdig. Og så putter vi grøntsagerne ind. Så bare lige for at vise jer, hvordan det ser ud indtil videre. Det er mega nemt at lave. Det tager ingen tid. Og så har vi jo allerede nogle ris her fra tidligere. Så det gør det jo bare mega nemt. Nu skal det her bare lige stå og koge lidt. Så smagen kan sådan blive blandet sammen. Og så er det egentlig bare det. Så skal vi bare lige have et par skeer. Bum. Bum. Så er der mad. En til mig. Og en til Simon. Mega lækkert. Det er varmt. Okay, det er dagen efter nu. Klokken er 2 om eftermiddagen. Og Simon, Ellie og jeg har lige været ude og gå en tur på marken. Hun har det meget varmt. Jeg har tændt blæserne og åbnet vinduer og sådan noget. Men jeg fik ikke afsluttet videoen i går, så jeg tænker, at vi lige så godt vlogge lidt videre i dag. Og der skal ikke ske det helt store, tror jeg. Simon han sidder faktisk til eksamen derhjemme lige nu. Og derfor skulle mig elev ligesom lidt ud af huset, fordi at, ja, det giver mening. Vi kan ikke rigtig sidde derhjemme, når han er til eksamen. Det er online, hvis I er i tvivl. Så ja, lige nu venter vi egentlig bare på at kunne komme hjem. Der er nok sådan stadig 20 minutters tid til, at han er færdig, hvis han altså kom ind 10:02. Det ved man jo aldrig rigtigt. Men så jeg tror bare, vi sådan kører lidt rundt og ser, hvad der sker. Jeg har lidt vand med til Ellie, fordi det er mega varmt. Og det er sådan en mega smart flaske her, hvor at det der blå i bunden, det fungerer ligesom sådan en skål. Så der hælder man bare vandet ud, og så kan man bare drikke den. Og så har jeg selvfølgelig ikke taget vand med til mig selv, fordi jeg husker min hund først. Det gør vel heller ikke noget. Jeg fik forresten også farvet min øjenbryn i går, da jeg var til frisøren. Det er første gang, jeg nogensinde har fået farvet min øjenbryn, faktisk. De er stadig lidt rødlige, synes jeg, i forhold til sådan resten af mit hår. Simon sagde, at de var lidt gule, faktisk. Men de er sådan lidt orange. Vi håber, det fader lidt. Og hun har det mega varmt. Jeg ved ikke, om I kan se hende. Hun har det i hvert fald mega varmt. Er det okay, skat? Ja. Så nu kører vi bare lidt rundt, og så venter på, at Simon han er færdig. Og så tror jeg, at i aften, der skal vi finde på en eller anden måde at fejre, at Simon han har fået sommerferie på. Det kan være, at vi køber noget mad udefra, eller vi tager ud og spiser, eller det kan også godt være, at vi bare laver mad fra kostplanen, og så bare hygger og ser en god film eller et eller andet. Men det finder vi i hvert fald ud af. Det er i hvert fald, jeg synes, det er meget hyggeligt sådan lige at markere det på en eller anden måde. At han har fået sommerferie. Opdaterer mig. Ja, helt jo, fordi du har noget, du skal sige. For der er mange muligheder. Der er mange muligheder, når man handler i Kvickly. Er det Kvickly? Det ved jeg sgu ikke. Det er senere igen nu. Og Simon har været til eksamen. Hvordan er det gået? Jamen, jeg fik 10. Jo! Han fik 10? Ja. I? EU-ret. Så altså. Så det er vi meget tilfredse med. Total. Nørd. Nej. Du er god, skat. Det er så sejt. Så derfor, så skal vi fejre det. Og det gør vi ved, at vi har bestilt noget mad fra et mega godt pizzeria sted. De laver også andet pizza. Her i Hillerød. Og kører ned og henter dem nu.
så kører vi hjem, og så sidder vi på min forældres terrasse, fordi sådan en har vi jo ikke. Og spiser vores mad, og så har de sådan en oppustelig spa sat op, som vi så hopper i bagefter. Og det bliver bare mega hyggeligt. Det bliver så hyggeligt. Ja. Mega hyggeligt. Det gør det. Og så bare lige først at fejre, markere, at både at han har fået 10, men også at han har sommerferie. Sommerferie, den er god. Det er så dejligt. Ja. Jeg har også sommerferie, så nu kan vi have sommerferie sammen. Yeah. Au! Au! Jeg fik luft. Så er det virkelig så højt? Nej, jeg fik luft ind, og så sank jeg. Og så kom der bare sådan en blup ind i mit øre, så jeg ikke kunne høre noget. Nej, hvor mærkeligt. Nu er vi på vej ned for at hente vores mad. Og det er mega, mega lækkert. Det er sådan noget rigtig italiensk mad. Det er Big Mama. Big Mama hedder det i Hillerød, hvis I skulle være interesseret. Klip det ud, så der ikke venter tid til noget. Ja, for jeg forberedte allerede sådan... Hvad var det? 50 minutter til en times ventetid, eller så på maden i dag. Også fordi det er fredag, ikke? Men altså, lang tid at finde. Og det er søgt. Det er det bedste sted i Hillerød. Det er det virkelig. Og pizza. Det er det. Det er det, fordi det er sådan rigtig italienske pizzaer, og så laver de også pasta og sandwich, tror jeg. Og tiramisu. Og så laver de virkelig god til den tiramisu. Ja. Det har vi også bestilt. Ja. Life is a winding road, no telling where it goes. Driving through days and nights, won't stop for traffic lights. And I really wanna know, really wanna know, if I'll ever figure out where the road goes. Even if I'm falling down, I will keep on searching for my highs. Say I lost my mind, I will keep on holding my head high, even if the sky is falling down.